Themen heißer Seelen ist ein nettes hier Favel. Nule Men heißer Seelen ist ein nettes hier Favel. Julemand selvmordsbrev blev fundet i en sok, han havde vundet ved et julemandsemester. For der var fine gæster, der var præster, der var pæver, der var børn, som skulle have gaver. Men presset var for stort, sænke noget lort. Der bliver ingen jul i år. Der bliver ingen jul i år. Gaverne blev givet bort, ikke flere julekort. Gaverne blev givet bort, ikke flere julekort. Julemandens stofmisbrug blev opdaget af en nisse, som var optaget i julemandens inderkreds. Midt i et juleræs, nisser stod på ryggen af hinanden. For fra tid til anden, der blev julemanden til fuglefanden. Der bliver ingen jul i år. Der bliver ingen jul i år. Der bliver ingen jul i år. Der bliver ingen jul i år.